Endnu en morgen på Vestbanevej, blandt børn der vågner og står op til leg, uden skil til hvem der må være med eller ej. Du hopper ud af sengen og løber ud i en regnfuld have fyldt med fløjlsblomster, kartoffelskud, og det føles slut, når morgenluften møder din hud. Og selvom regnen falder med kæmpe dråber, står du midt i haven og håber, aldrig stopper, men fortsat øser sin duft af sommer ned over dig. Elektrisk mimedans i sejlersko drives hen over gaden som et staccato tablo, mens det sidder på ghettoblasterens bank. Ja, velkommen tilbage til min lille føljeton om at lave et verdensmålsværk til Vejle. Vi er efterhånden nået til del 9, og i dag handler om en ny sang, jeg vil tage hul på. Eller det vil sige, I kender den næsten, fordi jeg der har fulgt det, så kan I høre, det er en af introen til den her videoserie. Men det er faktisk også en sang, og jeg har lige fået lavet teksten færdig, som I lige, så det vil så sige, det her, det er min første sådan lille gennemsøgning af og gennemtest af, hvordan fungerer det egentlig med verdensmåls versefødderne, om så må sige. Og som det sådan egentlig ofte er, når jeg laver nogle sange, at når man sidder og skriver på det, så passer det hele, og lige så snart man stepper op til mikrofonen her og begynder at synge, så kan man godt pludselig mærke, at der er både nogle tryk, jeg skal lede efter, og så er der måske nogle sætninger, der er lige lidt for lange. Og jeg kan godt høre, at der er en enkelt sætning her, jeg lige skal tilbage og kigge på. Men sangen her kommer til at hedde Endnu en morgen på Vestbanevej. Og baggrunden er egentlig lidt, at mens jeg sidder og arbejder lidt med de her input, der er, og kigger på FN's verdensmål, så er der bare forskellige ting, jeg stusser lidt over. Den første er egentlig i virkeligheden, hvor usynligt det med kunst og kultur er. Men fred med det. Det er vi jo så i gang med at gøre noget ved. Noget andet, det er, at jeg synes på en måde, der mangler lidt i forhold til børn. Børn kan arbejde med de forskellige temaer. Der er også noget omkring undervisning osv. Det er også vigtigt, og det er vigtigt, at man ikke sulter. Men den her lille ting, der handler om, at børn har ret til at have en god barndom, kunne have været et 18. verdensmål. Jeg ved godt, det er lidt svært at gøre, men ikke desto mindre. Det er noget, det har tænkt over. Og det fik mig til at rode lidt i min egen erindring, fordi det er så den anden side af det. Jeg synes jo, at når man laver sådan det her sådan et værk, jeg skal ikke bare planke for andre og låne deres ord, man skal også bringe sig selv i spil. Så jeg begyndte at tænke lidt, og så kom jeg pludselig i tanke om erindringen om min mormors have ude på Vestbanevej. Så det er næsten en rigtig historie. Eller det er en rigtig historie. Og min mormor havde indtil en gang i 80'erne, havde hun en have derude. En skønste lille have, et lille gul hus. Og jeg elsker at komme der, jeg ved, at mine brødre også gjorde det, og mine fætter og kusiner osv. Så det er et forsøg på at i vers og fastholde den her erindring om det her lille helle i barndom, som jeg tror betyder så meget. Det gør ikke det hele for en resten af livet, men det betyder noget, at der er sådan en ting. Så det vil jeg gerne holde fast i. Og så der tænkte jeg, der starter jeg det. Så lader tingene flyde lidt fremad. Ikke? Så jeg var nysgerrig på steder, som jeg kom som barn. Så vers 2, det var det, I lige hørte en lille squeeze af. Den handler sådan set om, at jeg tit kom på strøget, gågaden i Vejle,
fordi min mor arbejdede der. Hun arbejdede i Singer Sygecenter. Og ikke ret langt fra butikken, der stod der tit på et tidspunkt i 80'erne nogle raske unge mænd og dansede electric boogie og breakdance osv. Og det var helt nyt, og de vagte en vis opmærksomhed. Jeg synes egentlig, de var meget fine. Det var ikke nødvendigvis min musikstil, men jeg kunne godt lide dem. Der var et eller andet over det. De viste sig siden, at jeg kom til at spille fodbold sammen med en af dem, og han er en rigtig fin fyr. Henrik Elkær. Og så begyndte der pludselig at komme det her billede nummer to. Og den forfulgte lidt. Og det tredje billede, det blev så i virkeligheden for ikke så mange år siden, hvor jeg stod alene tilbage i min mors lejlighed, hvor vi var med at pakke ned. Hun var død, desværre. Og jeg kiggede ud af vinduet, og så kom der pludselig sådan både den der lidt tanke omkring, jamen, hvordan fastholder man noget, man gerne vil huske, men som ligger så mange år tilbage. Og hvad var der egentlig ud af det her vindue, som jeg stod og kiggede ud af for mange år siden? Så det handler det tredje vers om. Og tanken er egentlig bare at gå på en lille poetisk, digterisk, erindringsmæssig rejse, fordi jeg tror, den slags erindringer er vigtig. Og måske lige så vigtig som mange af de andre verdensmål. Det kunne have været det 18. verdensmål, men det er det, sangen handler om. Og jeg er nogenlunde fornuftigt på vej. Nu skal jeg lige synge den ind. Og så skal der arbejdes lidt med instrumentering og så videre. Jeg kunne håbe på, at når vi ses næste gang, at så kan jeg afspille den til nogenlunde færdige sang. Men det får vi at se. Tak for nu.